Der kommer man jo. Der er så meget museer om. Det var rigtigt. De har gode sommer. Kom her. Hej. Det er noget at spise. Forstyrre en gang, så vil jeg byde velkommen her på Hvidovre Søspejdergruppens vegne til dette første hammerslag på vores nye spejderhytte. Og en særlig velkomst har vi til Kulturudvalgets formand, Milton Graf, og til Lokale- og Anlægsfonden, Bjarne Poyto. Vores unge ulve og spejdere og vi forældre har set frem til denne dag i mange år, og nu er den endelig kommet. Og det er en milepæl i søspejdernes historie. Der er 3 væsentlige faktorer, der har betydning for, at hyttebyggeriet nu kan påbegyndes. Vores 2 økonomiske sponsorer, det er Hvidovre Kommunes Kultur- og Fritidsudvalg og Lokale- og Anlægsfonden, der har givet os det økonomiske grundlag, og det siger vi rigtig mange tak for. Derudover har vores arkitektoniske sponsor, Hvidovre Kommunes bygge- og planafdeling, ved arkitekt Hans Christian Christiansen. Han er vist ikke dukket op endnu. Men det er Hans Christian, der har tegnet hytten, som den er på en papplade, som vi kan se. Ja, den er der. Den kan bare køre rundt i nu. Vi har gennem projekteringsfasen her i det sidste halve års tid oplevet, hvordan Anlægsfondens motto, og Anlægsfondens motto, det lyder støttet, der gør en forskel. Vi har virkelig set, at det har kunnet inspirere på vores projekt, således at vi i dag kan starte dette smukke søspejderbyggeri. De jernbetonpæle, der hidtil er slået ned, det er kun nogle prøvepæle. Men Milton Graf har lovet at starte byggeriet ved at slå den første rigtige pæl ned. Og der vil vores flinke entreprenør Skanska hjælpe Milton lidt. Og så hermed vil vi åbne en ny epoke i Hvidovre Søspejdergruppe. Og så synes jeg, at vi skal råbe et hurra fra Søspejdergruppen. Vi er Hvidovre Søspejder længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange, ikke? Hurra! Tak skal I have.
Først fedtlagt på. Är det bra där? Ja. Men den måste rättas upp lite. Ja, det är samma här.
Byhavn. Og dig, så er det meget let.
kigger på tidsudviklingen, der er lagt op. Nej, det er sådan lidt bare. Du skal ikke bare gøre det godt. Ja. Så venter vi bare til den sidste del af rækken. Følge lidt op et eller andet sted, så det Hallo? Kom herover. Og på stillaset, så løfter vi dem ud, og så trækker gården, så vi skal læse stå. Ja, det er lidt mærkeligt måde at holde det. Det ser meget godt ud med kænke og træet der hænger ved. Ja. Du kan også bare så bare en åben. I alle forhold er velopdraget. Fortsat i vågne, hva'? Så kan jeg arbejde det. Egan!
Ja, med bare på maven der. Jeg går lige ned i den. Skål op. Skål op. Velkommen til de lokale klubber omkring havnen, og sidst men ikke mindst velkommen til folkene fra Hvidovre Kommune. Et rejsegilde er bygherrens fest for håndværkerne, når de har rejst huset. Og det må man så sandelig sige, at I har. Og vi er hos Søspejderne meget glade for, at så mange gæster vil være her sammen med os i dag. Det har været en ganske særlig og meget glædelig oplevelse at samarbejde med disse unge tømmerlærlinge og deres instruktør, Otto Pedersen. Hvor har vi ham? Hver dag ved fyraftentid har vi stået og kigget på, hvad vi har nået den pågældende dag. Ikke også, Otto? Jo, det har vi. Ja. Og snakket om dagens oplevelser. Ærger os, hvis der en enkelt gang skulle være en lille småfejl, men glæder os over, hvordan arbejdet er skrevet fremad. Det er bygge et hus, at skabe et rum, som vi har her, der skal stå i mange år. Det er en oplevelse, der er helt speciel for bygningshåndværkere. Jeg er meget glad for at have været med til at dele denne oplevelse med disse fremtidens håndværkere. Og ved en lejlighed som denne er der mange at sige tak til. Først vil vi sige tak til tømmerlærlingene for den store indsats, I har gjort. Men som et gammelt ord siger, en god kommando er det halve arbejde, og som kommandør er vi så heldige at have herr Otto. Otto er dels en dygtig håndværker og arbejdsformand, men han er sandelig også en god pædagog, som kan styre og vejlede så mange lærlinge på én gang, og lære dem både det faglige, men også om det sociale liv på en god arbejdsplads. Det er flot, Otto. Og bag ved det hele, der sidder lærlingeskolens chef. Hvor blev han af? Per Kjær. Og ja, står det over bagved. Det var bagved. Han sidder bagved og trækker i trådene. Men for at vi kan bygge huset, skal vi først og fremmest have et arkitektprojekt. Og der har vi været så heldige at få Hans Christian Christiansen fra kommunens bygge- og planafdeling til at tegne den fine søsvej, der bliver for os. Og nu Hans har vi der, ja. Du laver alle lige øjeblikket her. Det er vi meget glade for, Hans. Jeg har gennem de sidste uger talt med mange mennesker, der er gået forbi her på havnen. Og de har alle uden undtagelse roser til projektet, vil jeg sige dig, Hans. Når de ser tegningen, som vi har stået derovre på et pik, derovre der. Og de har kunnet se det fremadskridende byggeri. Ja, der var dog en enkelt undtagelse. Det var en dame, der på et tidligt tidspunkt klagede over den lyseblå farve der. Det var et godt arbejde, og med ønske om, at det må fortsætte indtil hytten er færdig. Tømrerne, de er længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! I området, som regeringen har ikke truffet
Hvor hedder vores træ, mand. Hvem er nede på jorden? Hvem er nede på jorden? Jo, men det bliver ikke særlig meget. Vi rykker bare spæret lidt ud til det. Jamen, de er jo bundet sammen. Ja, bare lad dem der. Hvor ligger din telefon, Ty? Ja. Okay. Skal jeg ikke komme til? You could say, well, maybe I'm a mistake here or there, but I think you learn from your mistakes. It's one thing to say I make mistakes, it's another thing to say I regret, because I actually learn more from it.
at skrue øvelsen. Ej, jeg har lyd på. Hvad? Vi skal lave 5 eller 4? 5? Ja. Skal lige ved det. Klarer dem her, eller hvad? Hvor er de til?
Der er 3 meter og 50 her. Og så mangler vi en på 3. helt op i kigge op. Og så er det kigge på. Det er jo det er ikke det.
Jeg har så fornøjelsen af her at åbne den mere officielle del af vores hyldeindvielse. Det er jo en stor dag for os her i Hvidovre Søspejdergruppe nu at gå ind i hytten. Og som dem af jer, der har været rundt og kan se, så er vi jo lige snart færdige, men når vi har valgt at indvige nu, så er det fordi, vi synes, det er sådan en milepæl. Nu er vi nået dertil, hvor hytten i hvert fald er funktionsdygtig. Den er på en sådan niveau, så den er brugbar. Og alle de små ting, der mangler, det er jo det, men vi gør også, når man får en lejlighed, så kan man godt flytte ind i den, selvom der så de mangler lidt. Det er det, vi gør nu. Programmet for i eftermiddag er jo, at vi her om lidt skal høre på nogle ord fra forskellige. Og først vil vi høre på Tyge, vores formand. Og hvis der er nogen, der derudover har lyst til at sige noget, så er det meget velkommen til at komme til mig, så vi får det passet ind, sådan at vi ikke altid siger noget i munden på hinanden. Så er der nogle boder rundt omkring, så nogle af jer måske har opdaget. Det kan man sådan gå rundt og kigge lidt på. Der er også lidt informationsmuligheder derovre. Vi har nogle folder, vi har lavet om selv, som man kan tage. Man kan også spørge, hvor der står lidt derovre. Man kan også tage sådan en, der ligger også girokort i nogle af dem. Det kan man kigge på, når man kommer hjem. Men noget af det, som vi havde planlagt til eftermiddagen, nemlig lidt sejlads, det har vi jo desværre måttet droppe på grund af vejret. Det er lidt kedeligt, men vi havde egentlig planlagt sådan et optimistjold-sejlads også, hvor nogle af de voksne kunne komme ud og se sjove i en optimistjold, men det må vi altså vente med til en anden dag. Men hvis I nu skulle have lyst til det alligevel, nogle af jer er til stede, så er I altså velkommen til at komme ned på et andet tidspunkt og prøve. Sådan går det altså frem til klokken 5, så det er vores program for i eftermiddag. Jeg vil lige nævne to ting, nemlig at vi har en gæstebog, som vi beder om at skrive i. Den der er, den ligger inde på bordet inde midt i det store rum herinde. Og så har vi fået sådan et træfad her, som er lavet af stumper fra byggeriet. Og det træfad er meningen, at alle, der på en eller anden led har haft noget med byggeriet at gøre, kan skrive på. Der ligger en dertil indregnet pind, også inde på det samme bord, så gavebordet ligger på. Og det vil jeg bede om jer, der har aktier i byggeriet, enten fordi I har stået søm i, eller fordi I har været med til at finde penge til det, eller på anden måde vist velvillig indstilling over på byggeriet her, om at skrive på fadet, så vil det efterfølgende blive markeret, og så kan det så stå til evig minde om det hyldebyggeri, som vi nu har været igennem her. Inden jeg giver ordet til Tyge, så vil jeg benytte lejligheden til på gruppens vegne og rette en stor tak til Tyge. Det er jo sådan, at Tyge jo udover at være vores formand, jo også den, der har stået i spidsen for at være drivkraften for hele det, at der overhovedet kommer en lille op at stå her. Jeg ved godt, at Tyge om lidt også skal rose med et andre og takke med et andre, men jeg synes, at lejligheden nu er der til at sige tak til Tyge, stor tak til Tyge for det enorme arbejde, som Tyge har lagt i hyldebyggeriet, den enorme entusiasme og engagement af alle de timer, der er brugt på at få det her op at stå. Man kan sige sådan, at det er ikke uden Tyge, at hylden nu står her, og det synes jeg, vi skal sige ham en stor tak for. Rigtig hjertelig velkommen til Søspejdernes hylde med denne spejderhyldes tilblivelseshistorie. Det bliver for langvejt, men der er alligevel nogle væsentlige punkter, der skal nævnes ved en lejlighed til den her. Milton
gav os ideen med at opbygge en pavillon. Det havde man gjort i Ishøj, fortalte Milton, så det kunne vi jo også gøre her i Hvidovre. Så tak for den idé, Milton. I efteråret 1999 finder en af vores forældre, Liv, jeg ved ikke om Liv er her, jeg kan ikke sige det. Så finder hun en pavillon ude på Peberhøj og inviterer teknisk forvaltning med ud og kigge på den lyseblå hytte, der står derude. Efter turen på Øresund går Hans Christian Christiansen, er Hans her? Der er ikke sikkert, så går han hjem og skriver en rapport, der siger god for denne næsten helt nye pavillon. Og så vil jeg sige tak for det til Hans. Jeg håber, at der er nogen, der vil sige det til ham senere. Vi går så i gang med at tegne en lille ydmyg spejderhytte over den pavillon. Kommunalbestyrelsen siger god for den og bevilger os godt 1,5 million kroner. Og tak for det, Milton. Men kommunalbestyrelsen siger ikke god for så stor en bevilling, uden at sagen har været behandlet i forvaltningen. Og i dette tilfælde vil det sige kulturvalget. Og denne gang troede Birgit Knudsen på projektet og anbefalede det over for kulturudvalget. Og tak for det, Birgit. Men vi skulle jo bruge ca. 1,3 millioner, så vi måtte søge lokale anlægsfonden. Men de sagde nej. For derfor at lave et bedre projekt, et mere ambitiøst projekt, så kan vi jo søge igen. Og der siger vi tak til Bjarne Koltum for den besked, selvom måske vi var lidt, ikke helt så bad lige i starten. Så tager vi en snak med teknisk forvaltning, og Hans Christian tegner dette smukke hus. Og nu siger jeg lokale anlægsfonden ja. Så tak for hjælpen til, som altså ikke er. Men lokale anlægsfonden havde dog forskellige arkitektoniske og miljømæssige ønsker. Anlægsfondens konsulenter, arkitekt Gert Mikkelsen og ingeniørerne Marianne Løb Jensen og Erik Strumme. Jeg ved ikke, om de er. Der er ikke. Det er utrolig meget, når man færdes blandt venlige og hjælpsomme mennesker. Vi er meget glade for den store imødekommenhed, vi har mødt overalt, og vi siger rigtig mange tak for det. Og tak fordi I er kommet her og vil fejre hyldeindvielse med os. På denne videregående store 100-årsdag kan vi så sige tillykke til hinanden. Hvidovre har nu på kommunens flotteste byggegård fået en stor spejderhytte til en tredjedel af prisen, og det kan vi alle være rigtig glade for. Jeg håber om, at dette byggeri må blive til gavn og glæde for børn og unge i Hvidovre, synes jeg, vi skal udbringe et trefoldigt leve på Søspejdergruppen Kjær og Hvidovre. Søspejdergruppen, de længe leve. Hurra! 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 Den her, den har jo en lang historie bag sig, for at vi kan stå her i dag. I 1964, der startede Søspejderne på en skole inde i København og flyttede til Hvidovre i 74 nede på Hvidovre Strandvej 161. Og det er i 74 startede nede på Hvidovre Strandvej 161 i landgruppen, synes jeg det var lidt underligt at have nogle søspejdere, der var så langt fra vandet. Og de søspejdergrupper, jeg havde været i, de boede der ved en havn. Men det var jo ikke den eneste, synes. Der var allerede nogen, der var i gang. Så det er jo mange år, vi har arbejdet på at komme hernede på havnen med vores søspejdere. Jeg synes, det er en stor dag i dag, og divisionen og samrådet, de ønsker meget tillykke med den her søspejderstation. Jeg synes, det er helt fantastisk, at vi er kommet så tæt på vandet nu, at vi kan gå lige ud til jeres både. Denne her hytte, det er også bevis på, at et godt samarbejde mellem forældre og spejdere, der kan man få lov at opstå. Så også en stor tak til styrelsen her i gruppen, for at vi har ydet den hjælp, vi har. Jeg har været med til nogle møder og virkelig mødt en aktiv forældregruppe. Og det håber vi, at der er mange flere sæder i divisionen, der vil hjælpe grupperne, så de kan komme frem. Vi håber, at hytten her vil gøre, at der kommer mange flere børn og unge fra kommunen, der kommer ned og nyde jeres gode aktiviteter. Og vi har købt en lille ting, som vi gerne vil give jer til at sætte op på væggen i jeres station.
Vi er desværre ikke på gravere navn lige nu, det har jeg ikke nået. Men hvis I går hen og får gravere dato i og sender mig regningen, så vil jeg også søge med. Der er mange lange taler i dag, og det har også været en meget lang proces for jer. Jeg vil da gerne på kommunens vegne og på Kultur- og Fritidsudvalgets vegne komme i dag sammen med Helle Adelgaard, som også er medlem af Kultur- og Fritidsudvalget, og ønske jer rigtig tillykke. Rigtig hjertelig tillykke med jeres ikke hytte. Jeg synes, det er flot hytte. Tyge, han relaterede hele historien, og det er rigtigt, det var undertegnet, der fik en skøn idé. Og jeg har fuldt byggeriet. Nu er det jo tredje gang, jeg står og siger noget officielt, men jeg var med til hele nedsænkningen, jeg har været med til rejsegildet, og jeg har faktisk også været hernede en gang imellem og blive guidet rundt af Tyge for at se, hvor langt man var kommet. Men synes, vi skal ønske på søspejderne, men så sandelig også kommunen og dens borgere rigtig til hjertelig tillykke med det her projekt. Det er flot gået. Nogle Eskildsen kender mig sikkert ikke ret mange af jer. Jeg er søspejderveteran. Det betyder, at jeg startede faktisk som søspejder i 1965. Så jeg er en del af historien, og jeg har en visse rettelser til det, du sagde. Jeg sad i går og udtravlede de gamle blade, de gamle koste, som startede i 1970, og det fik jo mange minder frem. Og det vil jeg senere vende tilbage til senere i dag. Jeg var sammen med nogle gutter, der står hen i hjørnet, simpelthen veteraner på det her sted. Det var den første tropsleder her i Bjerglund. Så der er mange historier at fortælle, og ikke alle sammen. Men jeg forstår på det hele, at den ånd, kan jeg også kalde det, som jeg tror, vi satte i gang den at der blev ventet så længe med det, fordi at det her resultat, som står her, det er jo rigtig fantastisk. Så det vil jeg godt ønske hele søspejdernes opgave og gruppen tillykke med. Så hermed tillykke. Syge har været lidt inde på det. Lokale ansvar har været ekstra. Et stykke arbejde i det. Hvis vi får vores support til når du så stiller de krav, vi har brug for, at vi bare skal være fælles om noget her. Så hvis man sådan lader den gå ud på terrassen, og der kommer nogle mennesker herind, der kan være mange flere herinde, så skal vi have en fælles indgivelse af den her hylde. Nu er der cirka 5 minutter til, at vi skal indgive den her hylde for alvor, hvilket I alle sammen skal være med til. Men inden da, så har jeg lige lovet at fortælle om, nu har vi hørt, at søspejderne har fået en hylde, og det har været en lang og flot proces. Men hvem er det, der skal være i den her hylde? Det er egentlig også på sin plads lige at fortælle det. For det kunne jo være, at det ser faktisk ud sådan, at vi har fået nogle gæster hernede, som ikke kender os så grundigt endda. Så det får jeg lige 5 minutter på. Det er jo ikke noget overraskende i, jeg synes bare, at vi beskæftiger os selvfølgelig med sig ned eller noget andet. Det er nogen, der kommer ned af ren og skær frivillighed. Flere eller mindre, vil nogen sige. Og det er jo egentlig tankevækkende. Hvordan får vi samlet mennesker fra 7 år op til op i 20'erne til det projekt, I kan se her i dag? Det er det, vi kan hernede. Og en af de ting, som det handler om, tror jeg, det handler om, at der er plads til, at man kan bevæge sig. Vi kunne sige, at vi var en søspejdergruppe, vi kunne også sige, at vi var en søspejderbevægelse. Ligesom man kan forestille sig, at en båd sejler ud på vandet, bevæger sig fra et sted til et andet. Så kan man også en båd lære at sige, hvad vil det sige at være medlem af en gruppe? Så når man bliver spejder i 12-årsalderen, jamen så lige pludselig så er man ikke delt i nogle undergrupper, som har ansvar for deres egen båd. De har også ansvar for, at de lærer noget selv. De har ansvar for at undervise hinanden. De har ansvar for, at deres båd kommer i vandet, og at de får en god sejlads i det hele taget. Så lige pludselig, så er der nogle helt andre udfordringer efterhånden, som man vokser op. Og det er klart, at som leder, så er der jo egentlig et niveau videre, hvor at lige pludselig, så er det mange mennesker, der skal til at fungere sammen. Og på den måde, så giver vi ligesom en mulighed for, at
man kan være med på mange forskellige planer og niveauer, der hvor man nu vil. Må fortsat vil bære i det arbejde, der er, fordi man kan så sige, når målet for Hvidovre Søspejdergruppe har været gennem alle de år, den har været der, at få en hytte her på havnen. Hvad er så målet nu? Så det er jo det, vi skal til at finde ud af. Målet er jo selvfølgelig at få fyldt hytten ud med en masse gode spejdere, med en masse gode mennesker og aktiviteter, fordi nu har konstruktør, du har været arbejdsmand, du har været chartbejder, alt muligt. Jeg synes, Hvordan får du det? Thank you.
Var det lige som havde den ene lille finger i gips, eller sagt, og også en menstruation og smatisse, så hun havde måske lidt krise den dag, det ved jeg selvfølgelig ikke. Hun er tropsted i dag, så så hun kan huske, at jeg havde Mone. Hvis du er det. Nej, det er ikke. Mone, hun var den første, og jeg var først. Det har jeg ikke. Jeg blev først med og så var der Una. Una kan jeg godt huske. Ja. Jeppe, hende og hendes børn, og Tina, hendes lille søster. Og Sten. Og Smukke Sten, som han... Og hvad er det, den ældste søster, han hedder... De har en bror, der er en fjerde. Ja, han er... Bo. Ja, Bo, ja. Smukke Sten og Tina. Og hvad er han hedder? Faren og Jørgen? Ja. Ja. Nej, jeg ved ikke, den har jeg stemt. Og alle mulige. Lars Borg, ja, han kan også. Ja, det er det faktisk. Så er der Manu, nu kender vi også. Ja, det er godt. Manu kender vi også, ja. Nu kan vi gøre det. Ønsker vi egentlig det? Nej, husk det nu. Og jeg kan slet ikke stikke mig. Nej, men jeg har også været startet omkring 90 eller sådan noget. Jeg stoppede i 78. Der er måske jeg står og snakker med en af dem, som jeg... som var ulve. Dengang jeg var spejder, hvad sker der? En af dem, det var under ens værdighed at snakke med dem. Da jeg blev gruppeleder, der var han ulveunge. Ja, men det ved jeg jo godt. Han er jo... Jeg har det på plan. Nej, der har jeg ikke direkte, men du var jo... Og mange år. Du er en gammel rolle, ikke? Ikke ulveder, men... Jeg er blevet sat til at passe ikke og en anden efter jeg er 87. Okay? Hvor længe, altså... Jeg elsker på plan. Sådan en weekend eller hvad og kom hjem den morgen, en anden morgen. Og så lukkede sammen mig og sådan ja. Så var kom Mus eller Jens. De havde en aktivitet, som manglede en mand til, og jeg lå og lavede præcis ingenting. Jeg havde så ud af gang en natten, så jeg skulle så hen og hjælpe med at lave noget video. Eller sådan noget, jeg siger ikke. Jeg skulle bare hjælpe med, at de havde nogle englænder og nogle danskere, og jeg skulle hjælpe med at oversætte. Og så var Ebbe blandet med. Jeg kunne stille med, at mig og de englænder havde enormt sjovt. Vores lille danskere, de forstår ikke så meget af det. Det kan vi få her måske Ebbe. Det sker jo med efter hest. Men I to, I vil bare det hest. Skal vi ikke bare have det? I vil bare det.
Ja, kæft en himmel det er blevet. Ja. Hva? Det var faktisk på vej, da vi kørte ud til det var og så har vi så jobbet nogle ting i vores opfra, og man har filmet lidt på den anden side. Jeg har jo nok været her. Det er ligesom dig, vi har lidt af det. Der har man opdaget det der. Du ligner det selv. Jeg har faktisk lidt udsyn og har lidt varme. Dengang huskede vi, at den nok blev ved mig. Hytten blev brændt. Hej, hvor du dog Jeg har nu ikke set nogen stikket. Derovre, og hjælpe hinanden. Så sparer vi. Det er nok ikke nogen god idé. Jeg kunne lige se det. Den har selv brugt hænge i jo. Nej, den kunne se ud. Det er meget fedt. Det er svært, når de siger det. Og opprøve alle mulige. Det er så jeg skulle så irriterende, at du skulle tænke lidt og holde til. Jeg mener, dumt at skulle opfinde en dybtallerken. Sidste år har nok tips. Den ligger lige ved vores hytte. Okay, det er fedt. Nej, hvor er det. Det er lavet af sylt, kan du finde. 27. 28. Så der er en kæmpe stor søsbarne stand. Adam Ring størrelse. Der er sådan lidt opfinde målgrund, nemlig. Det er meget sjovt. Og lige måle, fordi det gider ikke opfinde en kæmpe. De skal jo også med deres højplader foran af. Ja, det er jeg ikke optaget sammen. Jeg har prøvet så er det ikke. Jeg har en chipkast på den i gang. Måske en sommertræk. Det var helt en dobbelt sende. Det bliver der aldrig nogensinde. Det bliver der aldrig nogensinde. Så er det to, der er kærester. Ja, det ligger vi lidt. Så kører vi op, og så kører vi biler på. Og det er tivoli, ja. Det gjorde vi mange år indtil det var meget gode. Det er jo en smalt færd også. Det er lidt genetisk. Vi har jo været sted i som var i andre. Vi har været for år. Uden bumsæt. Og nu er det så købt i Barcelona. Nu er det og jeg havde min tøj udsigneret om hele turen. Jeg får egentlig ikke, hvordan. Ja, vi så det i øjeblikket. Det er muligt. Nej, det tror jeg mere, har jeg også tænkt. Det må den. Jeg synes ikke, jeg er sådan en skræmmende person. Altså, jeg heller ikke må over jeg sagde til det på tidspunkt, at det kom en lille løb, at det ligger Gødholdsbi er ikke afmærket. Det er folk har været meget. Det var ret store mennesker i det. Men det er kommunen, der skal komme over til så skal de over igennem. Det er ufejlbart.
fordi vi måtte komme. I skal være meget velkommen til at danse lidt. Der er ikke så meget plads. Vi kan da prøve. Det næste nummer, vi spiller, er et nummer til Jamiroquai, der hedder If I Like It, I Do It. We need to make it right. Don't wait for nobody. If it ain't the things you like, know your place and fit your space. Young man, you will come home. I didn't heal my soul, it's missed those rules when I was born. I'm ready to roll, cause it's my home. You can stop predestination. The kids want the system breaking down. No higher education. If it ain't my natural law, then keep your regulation. Cause if I like it, oh, I just do it. But I keep on moving, don't they wanna bring me down. I gotta run for the cover. They keep on smiling, don't they wanna tie me down. They give me this for the lover. And I keep on losing while I'm proving what I'm doing. But if I like it, I just do it. Overblik over mange mennesker. Der har været tilmeldt omkring 10. Så over